Yes. Lad os spise. Jeg har lige lavet en video om hedebølletørk. Det er for mig, det er altså ris til to mennesker. Det var helt forkert. Du skal ikke bruge den her i hvert fald. Det bliver lidt besværligt at spise den der. Jeg har spist tomatsup med pastaskruer. Spiste jeg i går. Og der er for meget ris, der er for rig, men til gengæld er det også ikke sulten i seng. Der er alt for meget ris. Det her vil være rigeligt til en portion. Ja, det er så ris til to mennesker der, tror jeg. Men altså ris er der ikke, der er ikke så meget fedt i det. Ris, det er sådan her. Det er to mål eller sådan noget her. Det er hvad der er i. To mål eller sådan noget her giver så meget ris. Så det er så for meget. Man skal få en masse til mig på. Nej, det ser voldsomt ud. Meget af det er altså vand. Det er altså vand. Vand er det. Altså 20 gange mindre fedt i det her end en pose chips på 200 gram. Jeg tror ikke, der er få gram fedt i en pose chips. Er der så 200 gram chips, er der 65 gram fedt i, altså. Jeg tror, der er kun få gram fedt i det der. 2 gram fedt eller så. Altså 50 gange mindre fedt i sådan noget. Så der overhovedet er noget fedt, tror jeg ikke, der er meget fedt i ris. Noget er der selvfølgelig, selvfølgelig fedt i det der. Der er nok 10 gange mindre fedt i. Så en masse chili con carne oveni. Sådan der. Det er så med kniv og gaffel. Så lad os spise, og så op på seng igen. Jeg skal ikke putte for meget af det på, for så ødelægger man altså meget. Det går ikke i går. Så lad os sætte os ind og spise. Så tørrer lidt af. Så onsdag aften, så morgen til torsdag. Så nærmer os weekendsweekend i morgen. Så. Lad os spise. Eller sådan noget, så har der jo nærmest været mørk snart, jo. Ja, der er alt for meget ris. Yes, jeg kan ikke bruge den hånd. Smus. Thank you.
bare lavet en tredjedel mindre ris. Nu gør jeg i morgen. Så laver sådan en halvanden af det målhøjst. Det der silicon karma godt strække det til tre mennesker, tre store portioner ris og så det derovre. Jeg kan også hælde en dose baked beans i og en dose flåede tomater, så vil der være til 4-5 mennesker måske. Det smager da rigtig godt. Jeg skal lige lave en engelsk video.